Siden 1990 har JH Stålindustri leveret rustfri ståltanke af høj håndværksmæssig kvalitet. Vores kompromisløse indstilling til kvaliteten af vores produkter har placeret os blandt de førende og mest betydningsfulde virksomheder i branchen. Vi producerer tanke til blandt andet medicinal-, mejeri- og brændstofindustrierne, og vores kunder hører til blandt de største. Det høje kvalitetsniveau understreges af, at vi lever op til de nyeste krav inden for brancherne. I produktionen er det detaljerne, der tæller. At arbejde i rustfri stål er en disciplin, som kræver den ypperligste håndværksmæssige kunnen, og hver eneste tank bliver til i et tæt samarbejde mellem eksperterne i produktionen og konstruktørerne på tegnestuen. En af vores store styrker er at omsætte dine ønsker til et færdigt produkt. Vi går tidligt i dialog om udformningen af tanken og kan, afhængig af opgaven, lave tegninger på tilbudsstadiet. På vores tegnestue omdannes din specifikation i form af dataark eller tegninger til en færdig produktionstegning. Vi har mange års erfaring i at forudse, hvordan en tank kan fremstilles mest hensigtsmæssigt og sikre dens optimale funktion. Og vi sørger for et fornuftigt forhold mellem økonomi og kvalitet. Dokumentation er et af omdrejningspunkterne både for os og for jer, skræddersyet til jeres ønsker og behov. Vi har erfaring i at håndtere store ordrer, hvor der ikke blot skal fremstilles en enkelt tank, men hele tankanlæg. Vores medarbejdere i konstruktionsafdelingen er ofte sparringspartnere og konsulenter under hele forløbet fra tegning til produktaflevering. JH Stålindustri. Leverandør af rustfri ståltanke.